danskere konverterer i disse år til islam. I vores serie om unge og tro handler det i dag om den trosretning, der i øjeblikket får flest nye medlemmer. I 2005 var der i alt 2.500 danskere, der havde konverteret til islam. Men siden har mange gjort det samme, så der i dag i alt menes at være 5.000 muslimske konvertitter i Danmark. Abdullah Chihalfi, en troende muslim i bøn, men indtil for 5 år siden hed han Din Runge, opvokset i Aarhus med aftenbøn, dåb og konfirmation. Jeg mente også at kunne se, at der var nogle tegn på, altså sådan helt rationelle tegn på, at der findes en skaber. I starten af 20'erne begyndte han at lede efter sin tro fra Jehovas vidner og Scientology over kristendom og buddhismen, indtil han endte hos islam. Hvis du står ved en dartskive, altså det er ikke fordi de andre de ikke rammer dartskiven eller noget, men her var der bare bullseye. Islam i Danmark er blevet mere gearet til danske muslimer, altså ved at de tilbyder ting til dem, taler dansk, tilbyder undervisningsmateriale og den slags. De fleste konvertitter er helt unge teenager eller i starten af 20'erne. De mest normale grunde er kærlighed, eller at de i islam finder en retfærdighed. En af mine pligter, det bestod i at sige stop for den uretfærdighed, der engang imellem bliver begået. Hos forskere trækker man en direkte forbindelse mellem konvertitterne til dem, der i 70'erne tilhørte venstrefløjen. De ser islam som noget antiracistisk og som en slags oprør mod det etablerede system, og de ser det som en måde at bekæmpe uretfærdigheden på i verden. Cirka 2/3 af alle konvertitter er mænd. Der bor i alt ca. 200.000 muslimer i Danmark. Det svarer til omkring 4% af befolkningen.